Og så kan man lave rasen af det. Jo. Hej, Elsa. Du er bare dør end mig. Vi skal prøve noget pizzel. Af alt du gør, ikke tag nøglen i det første rum. Ja, det er det med, at man underskubber, så kan der hårde firkemand æderkotter ud. Nej. Okay. Det, når det er, må man tage en lighter? Må man tage en lighter? Ja, det må man gerne. Men når vash kommer, så skal du gå ind meget sent, på grund af den der, som der skubber en ud, den kommer sygt hurtigt. Okay. Prøv at se, hvad der sker, hvis man rører bananerne. Dør man? Nej, jeg bliver ved med at fælde over dem. Åh. Okay, gå meget sikkert. Fuck, det var tæt på. Jeg har bare tænkt at ses ind i skaten ved mig. Nej, øjnene er der. Nå, det er mad i det. Au. Det er 4. Jeg vil næste gang prøve. Hold da op. Det var der så. Okay, det bliver interessant. Fik du chok? Nej, jeg tænker over, de lilla, så dør jeg nu. Fordi, pas på lilla eller lysrød. Men hvorfor må man overhovedet tage nøglen i starten? Dør man så? Ja, man dør. Okay. Jeg mister over halvdelen. Har du mistet over halvdelen af dit liv? Er det vel ikke 6 nu? Hvad var det meget om? Er det 7? Jo. Jeg kan huske. Nu gør det. Nu er det normalt, Vos. Ja. Det var normalt denne gang med Vos. Ja. Det er normalt for meget i random. Nej, banan. Hvor er det egentlig det her? Ja. Nå.
skjold. Jeg tror lige, at der skulle være et monster, du har bare lige. Ja, og der er der monster snart. Hvad er der? Speech? Ej, jeg kan allerede høre øjnene i den næste rum. Speech, æble nu! Kunne du også høre det? Det er da en speech. Nej, jeg kan ikke høre det. Der er en håndtag derhen. Lige bag dig. Hvor der? En anden gang, der var det håndtag. Hvis det er, at det er et switch, kommer ind. Men så er det sådan noget øjne. Det er så i tøren, at det er hver nu kan jeg høre ham. Hvad? Sagde et spis, ikke noget. Nej, det er bedre råb. De er de frygteligste væser i verden. Lockpicks er bedre. Okay, denne gang så tjekker jeg, at jeg havde kø. Denne gang så tjekker jeg 100% sikker.
Er det en pistol? Nå, nej, jeg håbede, du var en pistol. Må man gerne tage nøglerne fra nu af? Ja, nu må man gerne. Nå, Jeff er også spillet. Okay, derfor spørger Storm. Jamen, grunden til, at du vil se med den der nøgle, der var det, fordi du døde til den. Ja. Fik du en chok? Hvad? Fik du en chok, der må du døde til nøglen? Hvorfor når jeg har fået det tid til at spørge? Jamen, det gør vi det på første gang. Nej, ikke rigtigt. Okay. Så der i lyset blinkede? Jo. Ah! Det var vi. Ja. Det var tak for lyset. Jeg havde jo et lys. Ja. Og en lighter. Hvad er det? Eller hvad? Au. Du røg den i min hånd. What? Du. What? Hvad er det her? For noget. Kan du køre dit... Jeg har granaten, så der du kunne slå den ihjel. Der var spørget sådan, kan du køre lockpicksene den her gang? Jeg vil lige prøve at se, jeg kan noget.
Er du blevet teleportet nu? Nej, min installerer stadig. Ja, det er også mig. Han læser. Jeg tror, den er crashed. Okay, jeg kan godt gå ind i det. Skal den her video være om en masse af prisen og spil? Kan vi tage en anden en så? Okay. Nej, forresten, det der, som vi spilte i går, det der banan noget, kan du huske det? Det der banan noget? Nej. Det der, hvor det er, at man skulle svare tingene. Okay. Nå, det? Ja, det har fundet op til. Ja! Nej! Jeg skal gå. Vi ses. Okay, ja, vi ses. Hej. Hej. Hvordan der hvide person kommer. Hey Dan. Det var 2 fejl. Det var 4.
jeg tænker, okay, så den runde, så tager vi lige med tre tilfældige. Så kører vi. Klokken er 3 og nær 10 minutters tid. Det er dårligt noget ved harde quests og godt og meget. Det første dag i påskeferien, det første april. Det er, hvis jeg har gået i dag, så når jeg også har prøvet en ishandling med min mors bluse fra nakken. Tyskland. Ellers så spiller vi. Thank you.
Jeg får lidt sådan en medicin. Jeg får noget resurgens. Men det er fede dumt. Sådan han skulle vise hen til sin bedstemor. Shield.
basic selv. Er det også til at finde det eller noget? Han kommer ved nummer 20. Thank you.
lidt. Tænker jeg sidst råd det, så kan vi få en anden gang igen. Jeg regner med det her. Storm han siger, det forsvinder noget i dag, men jeg regner med, at det her bliver har siddet et stykke tid, så man kan lige rette for en 10. Og det er største problem med, det er når de der kommer gamle så personer smiler. Og den er Chris. Jeg skulle lige høre lidt i min restaurant, mens vi afslutter. Tak fordi I så med. Husk at like, husk at dislike, der er skrevet noget i kommentarerne for, at det kan I ikke. Husk at dele den til, men vi ses.